cigaretter i munden og sådan en, så ryker den. Der har dannet sig en lille kø på Andelsbroen ved slottet. Her er det Leifs faste plads som erhvervsfisker i Sønderborg, og Sønderborg Lokal TV har sluttet sig til køen og får en rask snak med de ventende kunder. Kutteren har lige lagt til et kajs med sprællende fisk ombord, og der var skrubber til den første. Og hvad betyder fisk for dig? Jamen fisk betyder sådan, at jeg har fisket hver fredag næsten fast. Ja. Og jeg spiser også gerne fisk andre dage om ugen, men det bliver nok mest kun til fredag. Ja. Og dit foretrukne sted at hente din fisk? Det jamen jeg henter her til hernede på havnen ved kutteren, som kommer ind nu her. Ja, lige om lidt. Tiden, ja. Men ellers så handler jeg også meget over ved Udo. Over ved broen over på den anden side. Og han har noget godt fisk også. Ja. Frisk. Ja. Så det, er du her fra byen? Ja, det er jeg. Jeg er ikke indfødt sønderjyde, men jeg har boet her i Sønderborg stort set siden 63 med et lille få års mellemrum, hvor jeg har læst ingeniør på Horsens Teknikum, men ellers er jeg kommet tilbage her til at have boet her stort set siden 63. Hvad betyder det, at du sådan bare lige kan gå ned på havnen og købe den? Jamen, det er hyggeligt og dejligt, at man kan få frisk fisk, fordi nu er de jo fanget i dag, de fisk, jeg køber ved fiskemanden i dag, og ja, det er bare dejligt. Du er også kommet i god tid jo, ja. Kan man sige. Ja, det er tilfældigt, fordi jeg havde et andet arbejde i byen til et fast klokkeslæt, og det blev jeg så færdig med, så går jeg herned og hygger mig lidt og kigger ud over vandet. Og, ja. Får lidt lyd med. Ja. Der er nogle andre lyde hernede. Ja, det er der. Der er morerne, og der er over vandet, der skvulper. Ja. Ja. Både der kommer ind netop. Sejler ud, og i det hele taget. Har du sådan haft lidt med lystfiskeri at gøre gennem din tid? For mange, mange år siden troede jeg skulle være lystfisker, men det var ikke lige mig. Jeg har ikke tålmodighed til at stå og vente på, at der bliver noget på krogen. Det har du ikke. Nej. Men det kan jo godt være nu, hvor du har lidt god tid, at gå ud fra, at du er pensionist. Eller? Ja, det er jeg. Ja. Så kunne det jo godt være, at du havde taget det op. Nej, det har jeg ikke. Nej. Det har jeg ikke. Ja. Ja, det har jeg simpelthen ikke tålmodighed til. Der skal ske mere. Ja. Ja. Men nu får vi at se, hvad det er, du falder for, når han kommer ind med kutteren. Ja, men jeg håber, han har nogle gode skrubber, for eksempel. Ja. Det er dejligt. Ja, dejlig fisk. Ved du, hvad der bliver fanget her i foråret? Nej, egentlig ikke specielt. Altså, det er... Jamen, det må vi så snakke med Leif om, når han kommer ind. Ja, det synes jeg. Ikke også? Ja. Så jamen, held og lykke med det. Ja, tak skal du have. Er vi ikke, Leif? Nej, det må vi heller ikke. Leif Due, der er gang i butikken her. Stille og roligt. Det kan man godt sige, stille og roligt. Og efterhånden fået mange opskrifter med os her, jo. Fordi er sådan oven på en æggemad, siger du. Ja. Ja, okay. Jamen, det er da fint. Jamen, hvad har du ellers haft med ind i dag? Du jamen, så er det jo rødspætter nok. Angmas. Og så var det et par torsk. Og så er det navnet pibar her. Ja. Og en enkelt slæbvar. Ja. Men der startede sæson først nu hen, og vi skal nok lige tre uger længere hen. Ja. Måned måske, inden de rigtig begynder at komme frem. Kommer der noget andet ind? Ja, så lige nu skrubber, dem tager vi ikke med lige nu, for er man så meget rovnig, eller er de så magre, de er ikke noget værd. Ja, men rødspætter har du? Men rødspætter er det jo sådan set det hele år rundt, men dem sorterer vi om og i lige nu. Er der også rovnig i dem? Ja. Ja. Og de mest har smittet rovnig lige nu, men så skal de lige komme sig jo. Ja. Men ellers så er det jo isingen, som I så, jeg lige solgte nogle stykker af. Det er, i stedet for rødspætter og skrubber, så er isingen en rigtig fin fisk, og den er rigtig fin til filet. Ja. Og den er rigtig fin i kød. Ja. Vi bruger dem jo tit, hvis vi laver, folk skal bruge til noget forretter eller et eller andet. Ja. Det er jo lige så fint som rødtunger. Er det en tradition for dig at komme herned og købe fisk? Jamen det er det. Det er ja. Det. Og de er altid en frisk fanget, og det er ikke nav det her. Det kan man ikke alle andre steder i butikker og sådan, der er de ikke altid for frisk. Nej. Men her er de hævet lige op, jo. De kommer lige derude fra dybet. Og han har i både torsk og skrubber. Og... Er det noget specielt her i foråret? Det er skrubber. Skrubber eller fladfisk. Ja. Hvad hedder de nu, de andre der? Ja. Er der ikke også nogle andre arter? Som, jo, som... det er det. Der er jo isinger, og der er pikvar og alt sådan noget der også, jo. Ja. Og en gang imellem fanger han også nogle ører, jo, og nogle store torsk. Det gør han? Ja, det gør han, ja. Okay. Jamen, dem skal man bestille. Ja. Ellers får du ikke nogen. Ja. Og så er der også en, der kommer med noget specielt rogn,
Stenbider? Stenbider, rogn, ja. Okay, den skulle det også være her. Det er kopi af Østersen. Rogn. Ja. Den billige udgave. Ja, nemlig. Ja, ja. Ja, ja. Det er dem, vi mest har her, jo. Ja. Ja. Men hvad, sådan følger du ellers med i, hvad der foregår hernede på havnen? Ja, det gør vi. Nu, ja. Jeg bor lige ovenpå Solo, så jeg kan jo kigge hernede. Nå, ja, på det nye byggeri der. Ja, der hvor der var margarinefabrikken engang. Ja, nemlig, ja. Der er 150 lejligheder nu, jo. Ja. Til familie og seniorbolig og enlige. Ja. Ja. Jo, det er et godt sted at bo. Udsigt. Ja, så er det nemt at gå herned og gå en tur rundt om slottet og sådan lidt. En dyr beliggende. Ja. Også, ikke det? Jo. Jo. Jo, jo. Ja, ja. Ej, det er nogle boligforeninger, så det er ikke så slemt. Fik jeg spurgt dig, om du selv havde haft lidt fingre i lystfiskeri? Jo, med ruser og sådan lidt. Det har ja, det har jeg, ja. Det har jeg. Du har også haft en lille båd liggende? Det har jeg. Nej, ikke her, nem. Det var i Gammelmark Strand. Ja. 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 Så fanget hornfisk og... Og åleruser, det måtte man jo dengang jo for nogle år siden. Dem er der ikke nogen af mere jo. Nej. Eller ålkvapper, det var faktisk bedre end ål. Ja. Det er de. Ja. Det er de. Savner du det så? Ja, lidt, men efterhånden, som man går op i alderen, så må man lige begrænse sig lidt. Ja. Men hvad har du indtryk af, at der er mange, der fisker hernede fra havnen? Det må du ikke, jo. Du må ikke stå her og fiske. Nå, okay. Det er forbudt. Nå, det er forbudt. Men det bliver gjort alligevel. Nå, det gør det. Ja, men jeg kan se over for mig, der er mange, der står over ved Alsion og fisker, og over på ved Margrethebroen på den anden side. Ja. Der er mange lystfiskere. Og der er også et skilt, hvor der står fiskeri for. Nej, det er der nemlig ikke. Men det er der ikke. Du skal bare huske at have fisketegn, jo. Nå, det er det der. Det kan jeg godt knive for nogen, jo. Ja, det er rigtigt, ja. Jo. Okay, ja. Men det bliver spændende at se, hvad du får i din pose i dag. Det bliver fladfisk. Det bliver flad. Du går fire flade. Fire flade. Fire flade, ja. Ja. Ja, to til i dag og to til en anden gang. Nej, to til i morgen og to til søndag. Ah, det er sådan, det foregår. Ja. Okay, hvad spiser du så til det der fladfisk? Rødspætter eller skrubber? Det er kartofler og persillesovs. Ja. Og hjemmelavet agurksalat. Agurksalat? Ja. Det har jeg ikke hørt. Har du ikke? Nej. Nej. Eller æblekompot, eller revn gulerød og æble kan man jo også jo. Ja. Men med lidt citron på. En helt lille madudsendelse ud af det også. Men den er ikke særlig god spisefisk, er den det? Nej, hundstenbide er den ikke til noget. Lidt splattet i kødet? Ja, det er kun rovn, det er godt noget her. Ja, okay. Hanstenbide, dem kan du så godt bruge, når de kommer. Men man kan godt købe den så. Til at ryge. Den der stenbider. Og så kan du stryge rovn ud af den? Ja, ja. Nå, okay. Altså, mange af de køber bare helt fisk, og så gør de det selv. Ja. Det kan være op til flere kilo rovn i. Du vil lige høre, hvilken fisk skal du have? Jeg skal have to skrubber. Ja. Og hvad tilbehør har du så til de her skrubber? Vi har fået dem forskelligt. Jamen, det er jo persillesovs. Ja. Og remoulade. Og... Den er helt træt. Ja, det er jo... Ja, det er gammelt. Svinger du dig nogle gange op til sådan et eller andet vanillesovs? Nej, det er ikke. Nej. Har du hørt om det? Ja. Det har du hørt om. Ja. Og hvad med agurksalat? Har du også hørt om det? Ja, det bruger jeg også. Ja, det gør du. Ja. Sammen med remoulade. Det kan jeg godt. Persillesovs. Ja. Hvad så? Er du her fra byen? Nej, jeg stammer fra Nordjylland, men jeg har boet hernede hele mit. Det har jeg forsøgt husdannelse. Ja. Ja. Det er tradition, du kommer hernede? Jeg kommer hernede for det mest hver fredag, skal jeg fiske. Ja. Og forskellige fiske? Ja, men det er skrubber. Leif Due har modtaget lakmidler til opbygning af et butikslokale i forbindelse med røgeriet ved Hertugbyens camping. Men det er en helt anden historie, som vi sender en anden gang.